Hej alle sammen. Jeg vil lave en video om, sådan, hvad jeg sådan fortæller lidt om mig selv, og hvorfor jeg starter på YouTube. Øh, jeg, jeg vil starte med at sige lidt om mig selv. Øh, jeg er 19, snart 20. Jeg bor i Nørre. Og jeg i min fritid går jeg i skole sammen med kæresten, og når jeg er tit til hinanden, så er jeg sammen med dem, men har ikke lige nogen veninder, der har de samme interesser, som jeg har. Fordi jeg starter på YouTube, det er fordi, at jeg synes, at det er sjovt, og jeg har set så mange andre YouTubere, som har siddet og lavet videoer til jer. Og så synes jeg, det kunne være sjovt, og jeg fik en meget, meget stor interesse for at lave videoer til jer. Men jeg vidste ikke lige, hvordan jeg kunne komme i gang. Så jeg håber, I vil hjælpe mig med at komme i gang og sådan noget. Ting, de vil skrives ned i beskrivelsesboksen. Også min Instagram og min Facebook-side. Den vil også blive skrevet hernede. Og så håber jeg, I vil abonnere på mig og like videoen. Og så ses vi i min næste video. Hej hej.